så har vi gået velkommen til endnu en helt sang. Katalog nummer 33. Den Sheriff, efter den chef. Morfar er fra Skamme. Vores morfar er Raskalino. Byen i Tyskland. Registreret til Strang og Sarsov og Sjøkøl. Så har vi fået velkommen til en springbetonet hels, han har katalog nummer 16. Katalog nummer 16, kendt klædt efter kanan, hvis der gælder til både til morfar.